Einsatztour nur der. Gestärkt. Klar. Und sieh, wie fahre ich mal Fahrt po. Was hier du? Halte klar, klar. Så vi kommer herover, så prøver vi at dreje rundt. Så vi kører tilbage igen, nemlig. Åh, det er godt. Bare blive ved med at dreje. Nemlig. Præcis. Øj. Der her til mig. Øj, var det godt. Øj, var det godt. Pas på, Elliot. Godt kør. Thomas. Styrtlæge.